Er du klar til kamp? Brutto erklærer krigskrig mod alle vores kolder. Så kig ned, Brutto. Vi har hverdagslukket hele ugen. Og lige nu får du kun 5 lunkne Carlsberg for hele 426,95. Eller hvad med kun 3 flasker shampoo og en fersken for hele 11,995,95? Er du medlem af Brutto? Fuck dig og fuck din familie. Brutto. Hvorfor?